men det er andre mandfolk, de har kasseriet. Jeg skal optræde for jer, og jeg skal optræde for jer med dyr, og jeg tror roligt, I kan glæde jer. Det her, det er rigtig stort. Her kommer Marianne Wertheim, mine damer og herrer. Kom, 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 en faldskærm, og så en frikulteres. Det er sindssygt lært om det her. Jeg har selv gjort det. Jeg håber, I vil med til at hjælpe mig at tage ned fra 5 til 0. Altså, jeg siger 5, 4, 3, 2, 0, og så springer den til 0. Er du klar? Det er meget flot, det her, hvis du gør det her. Er du klar, mamme? Det er den.